Nu tænker jeg sikkert, Morten, sidder du bare midt på dit værelse? Bare midt i det hele? Bare sådan som en anden retard? Nej. Wow, min stol sidder så fast i mit bord, jeg vil lige have flæk mig selv der. Derude lagde jeg fuldstændig joken. By the way, så er en hindu-prik i hovedet. Ikke spørg hvorfor. Skolememes. Ikke relatable for jer børn. Men i dag, børn, så skal vi lige roast endnu en ny en. Og det kan vi også se på titlen. Sikke en flot titel. Men før jeg siger det, så vil jeg lige sige noget andet. Hold op med at kigge på min hindu-prik. Kunne du godt tænke dig at få din kommentar læst op på en retarderet måde? Ja, det kunne du. Så synes jeg bare, at du skal efterlade en kommentar hernede. Fordi jeg har planer om, at min næste video eventuelt skal være, hvor jeg læser en hel masse af jeres kommentarer på en retarderet måde. En special no homo. Så skriv jeres kommentar hernede. Bare skriv. Hvis det ikke er nok, så tager jeg bare for andre videoer af. Så kan det være, du mister din chance. Wow. Er det ikke bare nederen? Det ved jeg godt. Så reklame over. Hej. Min kære ven, Moller, blev her for nylig distasset af en lille kiddo, som vi skal kigge på i dag. Morten Moller forvirrer knæk. Og ud for allerede dislike ratioen. Så er det folk, der har rigtig god fornuft. Den her lille dreng her, Pissblok, altså siden han hedder Pissblok, men jeg ved det, han laver noget lort allerede. Han har lavet et dejligt diss track til min dejlige ven Moller, fordi at Moller lige var en bandit, der lavede diss track på hans gode ven Tidslinjen. Og han starter rigtig godt ud med en dejlig start her. For det første, så er der nogle sulte børn i Afrika, der sikkert godt kunne spise den der. For det andet skal jeg lige slukke min blazer. For det tredje, så er det sygt at se, fordi først smider han iPad'en i den her skraldespand, og så smider han sit sangtalent derned, hvor det hørte til. En rigtig saltkiks i dag. Jeg plejer faktisk ikke at være så salt under den her video her, men i dag føler jeg den bare virkelig meget. Nå, lad os se hans seje sangtalent. Jeg kan ikke snakke i dag. Du må ikke larme ild. Tisser du i bukserne? Morten Moller forvirrer knægt med en død succes. Uden et guldbord for soft. Hvis det ikke vandrer, var du intet, hvad du producerer. Intet musik, så du får kun fra din kæreste Anne Andersen. Woo! Jesus Christ, der er godt nok noget, der skal fixes. Og adopteres væk. Hey bro, er du ikke lige en skat at dele? Hey bro, er du ikke skat at dele den her, din story? Og skrive, den kommer klokken 11 i dag. Jamen, du har selv skrevet. Har du ikke selv skrevet? Ja, jeg glæder mig. Og så siger du, at det er dårlig stil, han promoverer noget som, til en, som har sagt, han glæder sig til det. Du siger, at spring ikke er talent. Hov, hvad er det her? 4 videoer, der omhandler trampolin. Er du gale, dobbelt moral svin? Hvad? Så han siger, at det tidslige gør ikke er noget talent. Men så sammenligner det med trampolin. Er det ikke to vidt forskellige ting at springe ned i en pool og springe på en trampolin? Eller er det bare mig? Jeg gætter i hvert fald ikke på vand for dig til at flyve op i luften igen. For mindre du er fucking Jesus. Got it! Og du er så dobbelt moralsk. Ja, okay, du spiser ost, og jeg spiser mozzarella. Fuck, nu for et eksempel. Du tror, de serier, hvor du bliver fanget, går viralt. Og der er 60.000 views i alt på 21 dage. Der skal nemlig intet uden guldbord. Hvor fanden bliver han af? Du tror, at dit lort går viralt. 58.000 visninger. Prøv, hvor meget har du, lille ven? Du får ikke engang så meget på én video. Mig og Mollers video, vi lavede, den er snart 100.000 visninger, dude. Prøv lige at sikre mig, dab. Altså, jeg kan mindst det noget, du. Just kidding, kan ikke skide, jeg er talentløs. Der er ingen på din andre sociale platform. Lige et øjeblik, hvor er det, hvad ham der fyren minder mig om et eller andet sang? Kan jeg vide, hvad det er, jeg tænker på? Nej, det kan ikke være den. Det er jo slet ikke en lille spoleret dreng, der har tror, han har talent. Skal ikke kigge sådan på mig, jeg kan heller ikke finde ud af det. Se på det her shit, oh shit, der kom tårne. Hvad snakker du om, han er sgu da hot? Jeg vil også gerne have en pige, der kigger sådan på mig. Please, kig sådan på mig, Anne. Jeg mener, han er homo. Moller. Er det bare mig, at det der lip-sync der ved cyklen bare on point? Hey, you have dear Moller. Kendt Minecraft, er det det, du spiller? Sig mig engang, har du taget piller? Det er så du lige Minecraft, hva'? Du, jeg er ikke dum med den her kid her. Hvis han snakker lort om Minecraft en gang til. En gang til. Jeg kan godt love dig for. Jeg kan fandme godt love dig for. 2 sekunder. Jeg vil møde mine 2 venner. Au, for fanden. Ja. Du er en sicko mode dans, det der. Før du laver et diss track, så prøv lige at fjerne watermarket. Det er rimelig uprofessionelt. Du tager billeder og tror dine fans. Hvad? Du tager billeder og tror dine fans? Jeg er bange. Smør ting igen og igen. Måske du skulle til at svare dig selv. Var det en trussel? Så han siger, at det ikke er i orden at tro folk. Og så bagefter så siger han, måske skal du prøve at smøre dig selv. Er det en trussel? Tror jeg nok lige præcis det er. Hvor er du hen, lille tisseblok? Er du gale, dobbelt moral svin? Det er normalt, hvis du spørger Morten Moller. 2 sekunder.
Jeg hedder også Morten. Er du racist eller nazist? Du har noget mod os. Hvad fanden har nazisme med det her at gøre? Hej Legoland. Du er sulten efter sok. Tror du nogensinde du når tops? Jeg tror i hvert fald, at når det før dig, dude. Bare sådan lige en gæt. Det er sjældent, man ser, at der tager selfies med fans. Er du bare ren så bot? Nu vil jeg lige være sød her og sige, at jeg har set Moller tage selfies med hans fans, de gange jeg har været sammen med ham. Og hvis der er noget, at jeg kan lære det, så er det, at han er bare så dejlig. Subscribe til Pissblok. Wow, han spytter. Sejrej. 95. What the god bike? Goddammit, du. Prøv lige at stoppe dig selv. Eller rent faktisk, lad mig stoppe dig selv. Lav et diss track til mig, så skal jeg nok flække det tilbage i hvert fald. Og så siger jeg noget grimt om kebab. Eller hvad du godt kan lide. Er du bare ren så bot? Nå, vi kan ikke lade være uden at tage nogle kommentarer. Jeg efterlod selv en dejlig kommentar, og hans respons, det var da nice. Nå, stemme ikke er gået i overgang. Og forestil os alle de raps, jeg lavede, jeg bare sådan noget. Vi burde næsten prøve det. Når man får sit 5-årige ven til at lave et diss track, fucking lys stemme der. Det er bare alt det, der bliver disset med. Dude, hvis I skal have et rigtig dab sicko mode diss track, ting og no, ting og lang, ikke? Så skal I simpelthen bare, klikke der. I 50k, du æder dem råt. Jo, det er også nemt at ramme, når man bruger en subbot. Du er jo røvkedelig, det er ikke fake news. Vi alle sammen ved, at du køber dine views. Du hopper, jeg tager tabet. Vi alle venter på, at du hopper ud af skabet. Og det er sagt, børn, så tak fordi I så med på min nice video. Husk at drop en nice kommentar med et ting, jeg kan sige på en resideret måde. Og husk at soppe op. Det bliver kun federe og federe. Og så husk at lige at følge med, når jeg streamer og sådan noget. For det gør jeg jo egentlig også for tiden. Så når det er sagt, ikke så... Og så vil jeg simpelthen bare... ikke eksistere mere. Skal jeg lave en part 2, hvor jeg prøver at lave en pissblok diss track, så smid et like. Altså, ikke hvor jeg disser, men hvor jeg prøver at efterligne en psyko-dab-dab-mode, og kan gøre tingene på. Så kan man da have lidt sjov med det, så har jeg mere video i dag også. Woo!